Velkommen til Historiefortællerne. De tre musketerer og den gule sne. Der var engang 3 smukke piger. De var allerbedste venner og lavede alle mulige skøre ting sammen. Den ældste hed Mariella. Hun var den højeste og klogeste af de 3. Hun var meget teenager og blev derfor nemt muggen og tvær. Den mellemste hed Katarina Stig og var den bedste til at synge og den mest temperamentsfulde. Hende skulle man passe på ikke at gøre sur. Den yngste hed Maria Pekka, og hun var også den laveste. Hun var ofte the third wheel, men ikke på en dårlig måde. Hun var blandt andet den eneste, der ikke havde en rød cykel, den eneste, der ikke hed Nielsen til efternavn, og den eneste, der troede, at man skulle være en farve i poker. Tilsammen var pigerne uovervindelige og 3 gange så lækre, men nok om det. En kold vinter sad de 3 piger og ventede på bussen. Sneen susede omkring busstopstedet og ind i busstopstedet. Jeg hader seriøst bare sne, klagede Katarina Stig. Jeg synes det er hyggeligt, sagde Mariella, specielt når man sidder i stuen og har slik og kakao, mens det sner udenfor. Hun drømte om en pakke Marabou. Jeg kan også godt lide sne, men det er lidt for koldt i dag, sagde Maria Pekka. Du har ligesom også kun gymnasier på benene. Har vi ikke diskuteret det her? Spurgte Maria Pekka. Jo. Hey forresten, min onkel spurgte, om vi ville låne hans sommerhus her i weekenden. Hvad synes I om det? Spurgte Katarina Stig. Hvor fedt! Udbrød Mariella og Maria Pekka samtidig. Så den weekend pakkede de 3 musketerer deres ting og kørte ud til sommerhuset. De stod ud af bilen og tog bagagen og begyndte at gå hen mod sommerhuset i den knæhøje sne. Det her bliver så nice, sagde Mariella. Ja, det bliver helt vildt. Hygge! Råbte Maria Pekka. Hun var snublet over en skjult sten i sneen. Skreg Katarina Stig og blev rød i hovedet og tog sig til maven. Maria Pekka satte sig op og spyttede sne ud af munden. Er det okay? Spurgte Mariella. Ja, men det sne smagte forfærdeligt, sagde hun og så mærkeligt ud i ansigtet. Det er fordi du har spist pissne, skreg Katarina Stig af grin og pegede på noget gul sne, som var presset sammen. Det lå lige, hvor Maria Pekkas hoved havde været. Ad! Råbte Maria Pekka. Hun skyndte sig at spise noget hvidt sne. Mariella og Katarina Stig grinede som aldrig før, og Mariella tog sig til maven, men fik overbalance og tog Katarina Stig med i faldet. Så begyndte Maria Pekka at grine. Der sad de så, grinende med røven i sneen. De 3 bedste venner. Slut. Skrevet af den højt respekterede, verdenskendte Mariella, ja, det var også det, jeg sagde, Garbo Nielsen.